Hold da kæft. Ja, det er en af de gode. Det er en af de helt store. It's too hot for anything. Yeah. Thank you for staying so late yesterday. That's all right. I know that it's been an early start for you. Yeah, it's been great. Yeah. Det er også en rigtig stor fornøjelse at kunne byde velkommen. Også til vores kunstnere, som var her i juni måned og boede og levede nede på Tyskerhavnen. Jeg prøver at se, hvor jeg kan stå, så flest muligt af jer kan se mig på én gang. Jeg hader jo at optræde i fora, hvor jeg ikke bliver set nok. Så de der små tv-kanaler, som jeg så oftest slår mine folder i, synes jeg jo ikke rigtig er store nok. Men så taler jeg også om det. At komme herud til kunst i slusen i det, som nogle mennesker, og som hele sommeren igennem har været nævnt i radioen og alle mulige andre steder, som udkantsdanmark, så er der andre, som siger, skulle vi ikke hellere tage at kalde det vandkantsdanmark. Det er også meget skønt at kalde det det. Jeg synes egentlig, det er mere relevant at kalde det her sted for foreningsdanmark. For det er sådan set det, som jeg oplever hver gang, jeg kommer en smule væk fra København. Så kommer jeg ud blandt en masse mennesker, som arbejder meget dedikeret på at få store ting op at stå for usædvanligt små midler. Og her har jeg jo for eksempel opdaget det her rum, som nok er det mest enestående kunstudstillingslokale, jeg nogensinde har besøgt. Det er jo et fuldstændig forrygende lokale her, vil jeg sige. Og både at gå imellem disse mageløse maskiner, som jo altså har en klar og identificerbar funktion, og bruge mellemrummene mellem dem til at se de forskellige malerier og andre kunstværker. Det synes jeg faktisk er en meget skøn måde at få bragt kunsten ud til det arbejdende folk, om man så må sige. Det er jo altid problemet med kunst, at kunst har jo sådan set udviklet sig på mange måder, fra at være noget, der var meget forståeligt i begyndelsen, hvor enhver kunne gå hen til et maleri og se, hvad det forestillede. Jeg kommer selv med min mand, som står der med handen på, som hedder Werner, som er The Translator. Vi kommer lige fra Colmar i Frankrig, hvor vi har set Mathias Grünewalds Isenheim-alter. Her i Colmar er det blevet verdensberømt maleri, fordi det viser Jesus på en usædvanlig lidelsesfuld måde. Altså han hænger der på korset, og jeg vil sige, hvis han var en fisk, så var han for længst rådnet op. Nu var han så tilfældigvis et menneske, så han var ikke gået helt i forrådnelse, men det er den mest rådne Jesus, man nogensinde har set hængende på et kors. Han er nærmest en blanding mellem grøn og blå, og har sår i alle mulige steder, og er stort set ved at gå i opløsning foran vores øjne. Et usædvanligt stærkt billede af Jesus. Men også et umiddelbart forståeligt billede af Jesus. Er der så det i mellemtiden, at kunsten udvikler sig, den bliver mere og mere personlig, og der hvor vi er nu med kunsten, er det jo faktisk sådan, at man lige præcis skal have den udvidede ledvogtereksamen, eller også skal man have sådan en som mig, eller en af dagens kunstnere her i dag, for at forklare, hvad det er, der er på billederne. For det er sjældent, at man med den allermest moderne kunst forstår det umiddelbart. Den er sommetider så abstrakt, at man simpelthen står og kigger på den og klør sig i baghovedet med en finger og tænker, gad vide, hvad det er, og gad vide, hvilken vej maleriet skal hænge, og på hvilken side af lærredet skal man måske tro sætte sømmet og den slags. Det vil jeg sige, det er ikke der, vi er med de billeder, som er udstillet her i dag, måske med én undtagelse. Altså, disse her billeder er det, vi kalder figurative, hvilket betyder, at vi alle sammen har sådan en umiddelbar forståelse af, hvad det er, de forestiller. Hvis man kigger på for eksempel de malerier, som Astrid Lygum har malet, så er de sådan grænsende over mod det abstrakte. Men lige i øjeblikket så arbejder Astrid Lygum med at sætte små kitesurfere op over sine landskaber. Og det er faktisk stærkt fascinerende, hvad sådan nogle kitesurfere der kan gøre ved et abstrakt landskab. For det betyder jo lige pludselig, at så snart man genkender symbolet for en kitesurfer, og det er altså virkelig ikke meget mere end en lille klat, hun laver med en tommelfinger,
på størrelse med en tommelfinger negl stort set, så ved man straks, at nu har man et eller andet fundament. Man har en sans for skala i det maleri. Og fordi øjet åbenbart virker på en sådan måde, at man i grove træk udfylder mellemrummet der, hvor der ikke er noget, man arbejder selv videre med kompositionen og ser, hvad det forestiller, så skaber man faktisk billedet af den strand, som Astrid Hygum har malet. Og jeg er sådan set tilbøjelig til at mene, at jeg lige har været på den strand. Altså, min mand og jeg kommer lige fra Rømø, som i går var fuldstændig propfyldt med kitesurfere. Og det giver jo den der umiddelbare genkendelse, som gør, at man kan, at Birte har arbejdet igennem forskellige aspekter af begrebet frihed fra den gang for 75 år siden, da den var allermest under angreb, i hvert fald den, skal vi kalde den, den fysiske frihed her i Danmark. Derudover har Birte også gjort det meget interessante, hvad man formentlig kun kan her, at gå ned på Tyskerhavnen og sige, jeg vil gerne portrættere dig, hvis jeg må få en fisk for det. Og det, nogle gange så taler man jo om, hvad er kunst værd, og hvad skal det koste alle sammen her. Det er altså meget beskedent, at der er nogen her, som har fået, så vidt jeg kan se, meget fremragende tegnet portræt af sig selv for en fisk. Og jeg går ud fra, at Birte så har enten spist eller givet fisken videre meget hurtigt, så at fisken ikke står og venter på, at malerierne er færdige med at være udstillet her frem til den 21. august. Hvis vi kigger på Nick Taylor, som er den meget farverige herre, som står herovre i en, så vidt jeg ved, lånt kjole. Nick Taylor er noget så sjældent som min halv landsmand, fordi Nick Taylor er fra Wales oprindeligt. Det er den ene halvdel af jeg også. Jeg er sågar født derovre. Min far var valiser, og er det faktisk stadigvæk. Nick har malet meget klart defineret, nærmest grafiske mønstre, vil jeg kalde det. Grafiske mønstre, som er inspireret af for eksempel newzealandske Maori'er og forskellige andre polynesiske oprindelige folk. Men igen ser man jo altså i Nicks værker, som i de andre kunstners værker, ser man det der med, at en kunstner har simpelthen en autograf. Altså en kunstner er en kunstner, når ingen andre laver det, som den vedkommende kunstner laver. Og sådan har jeg det med alle de fem kunstnere, som udstiller her i Slusen i dag. Man kan simpelthen se, det de laver, er det kun dem, der laver, og der er ikke andre, der kan lave det. Og det er jo simpelthen det, man kigger efter, når man kigger på kunst. Kan man se på det, at det er helt personligt, er det helt originalt, og kommer det af en egen indre drift. Og det vil jeg faktisk sige, altså det mærke, det benchmark, må jeg sige på engelsk, det når alle disse her fem kunstnere så rigeligt. Den sidste, som jeg vil omtale for jer i dag, er kunstneren Henrik Busk Andersen. Han har også taget begrebet frihed meget seriøst og klart op. Og han har så malet sig igennem mange forskellige former for frihed. Og jeg vil nærmest sige, I skal nok lige hive fat i Henrik. Prøv lige at række din hånd op, Henrik. Han er derovre, hvis I vil have en nærmere forklaring af det. Fordi det er helt tydeligt, at Henrik Busk Andersen som kunstner har stået og malet sine værker og har haft utrolig mange tanker om frihed. Det kan være ytringsfrihed. Det kan for eksempel være den der frihed, vi i øjeblikket har, som papegøjerne, der sidder på den grønne gren, men som er under en eller anden form for trussel af, at der er en folkevandring i gang med folk, som godt kunne tænke sig at klippe pigtrådshegnet over og komme ind i vores mere eller mindre grønne verden. Og spørgsmålet er, hvad det gør ved os, hvilken frihed vi har, når vi sidder her alene og forsøger at beskytte vores privilegier, og hvilken frihed de har, når de forsøger at flygte fra enten undertrykkelse eller fattigdom. Hello, I'm Kate Baxter, and I come from England to be here. Mostly watercolours of the local area, because it's a very special place and I wanted to record everything that I saw. And I also make ceramics, which is why I just spent at home. It's such an unusual place, it's so much light, and I'm interested in the way the water moves and waves. And
the clouds, because it's very special the way the clouds move around the fjords. Thank you very much. Is that all right? Under alle omstændigheder, så synes jeg, at vi her får altså næsten 120 meters kunst etableret i et fuldstændig fantastisk rum, som burde kunne give en hel masse mennesker en meget, meget gedigen kunstoplevelse, formentlig afleveret på et meget, meget smalt budget. For det vil jeg gerne takke, for den oplevelse vil jeg meget gerne takke, og så vil jeg gerne byde jer alle sammen velkommen indenfor i kunstens meget, meget langstrakte hule. Velkommen til.